Vi har gjort nogle skønne ting. Vi har taget hinanden alvorligt. Jeg har taget kærligheden og mig selv alvorligt. Men stadigvæk er jeg jo blevet mindet om, hvor skrøbelig man er. Hvor skrøbelig livet er. Jeg husker tydeligt den søndag formiddag, hvor jeg vågner og har det underligt. Jeg kan bare mærke, at det her skal jeg tage alvorligt. Så jeg går selv 80 meter fra den gamle skadestue på Gentofte Hospital rundt om hjørnet over mod akutafdelingen søndag morgen klokken er 9. Der er ikke et øje, der er helt tomt, og pludselig får jeg det ekstremt dårligt på meget kort tid. Det næste, jeg oplever, det er mørke og absolut ingen lyd. Jeg bliver reddet, kommer ind på Gentofte, og de scanner mig, og de har fundet ud af, at jeg havde haft hjertestop. Anden dag, jeg var hjemme og kommet hjem fra hospitalet, hvor jeg skal ned og købe brød, og det er en gåtur på 100 meter og gå tilbage igen. Og der står jeg pludselig hernede for enden af vejen og føler fuldstændig den samme følelse, jeg havde, lige inden jeg faldt om. Jeg tænker, shit, nej, nu dør jeg igen. Og jeg kan huske, at jeg sådan begynder at kigge rundt, er der nogen, der kan give hjertelungredning her? Og så får jeg øje på en ældre dame, som faktisk står og ved at samle en hundlort op. Og jeg råber, hey, undskyld! Undskyld, kan du give hjertemassage, for jeg tror, jeg er ved at få hjertestop. Og hende der, den ældre dame, hun kigger over. Peter Myggy, du er så sjov! Du er så sjov! Hun tror åbenbart, det er noget, jeg finder på, og det er sjovt at lave det hele. Der gik det op for mig. Gud, det er et angstanfald. Der havde jeg mit livs første angstanfald, og det var så stort og voldsomt, at jeg jo var fuldstændig overbevist om, at nu dør jeg. Og da jeg kommer hjem til Lise, uden brød, jeg fik ikke købt brød, så satte jeg mig ned og så sagde, honey, jeg skal have noget hjælp. Noget, der var rigtig vigtigt for mig, det var at finde ud af, at jeg kunne få mit åndedræt op igen, altså at jeg kunne presse mig selv. En af de første ting, jeg gjorde, det var at få fat i en romaskine, så nu har vi en romaskine, og jeg havde brug for ligesom at sidde. Jeg skulle simpelthen mærke, at jeg kunne få mit åndedræt helt op, og jeg kunne mærke, at jeg falder ikke om. Bare fordi, at jeg trækker vejret dybt og kommer helt ud af den og sådan noget. Men ja, så det var noget, der var vigtigt for mig at mærke igen. Ja, din kondition fejler ikke noget, bare fordi du havde faldet om. Og jeg har mødt masser af mennesker med hjerteproblemer, der er begyndt at løbe igen og ro igen og cykle igen, eller hvad de nu gør. Jeg tror, noget af det allervigtigste, man skal lære, det der med at omfavne de udfordringer, man nu måtte få i sit liv. Om det er angst eller hjertesvigt, eller hvad end der måtte dukke op, så bekymringen ikke begynder at fylde for meget, fordi bekymringer hober sig op. Så jeg øver mig på ikke at bekymre mig. Jeg øver mig på ikke, at det er ikke den første tanke, jeg tænker, når jeg vågner. Det er, at jeg er taknemmelig over, at jeg lever og har et dejligt liv. Det er klart, hvis der kommer nogle symptomer, hvor jeg er i tvivl, og det har der også været nogle par gange, efter jeg faldt om, så har jeg ringet og bedt om at komme ind og blive undersøgt lige nu. Så husk nu at søge læge, hvis der er noget, der gør dig i det mindste i tvivl om der er noget galt. Det er sindssygt vigtigt. Søg læge for Guds skyld. Tag dit hjertes sundhed alvorligt. Tjek her på siden, om du har symptomer på risiko for hjertesvigt. Og tal med din læge om, hvordan du opnår hjertebalance.